Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. Så blev det lørdag, juhu! Og vi har vinterferie. Og jer, der har læst min blog, ved jo, hvor vi skal hen. Og hvis ikke I har læst den endnu, så gå ind på Google og skriv Sanne Ville Family blog. Der har jeg nok 400 blogindlæg, og jeg begynder at skrive blog næsten hver dag. Så der kommer nogle af de nyeste nyheder derinde også. Og der kan I læse med, og abonnere kan man også på bloggen, så I får en besked, hver gang jeg laver et blogindlæg. Nå, men vi pakkede bilen i går, så vi er ikke så stressede i dag. Det er meget rart, og vi tager det stille og roligt. Vi kører snart. Vores søde rengøringskone er i gang med at gøre vores hjem rent. Det er så dejligt at køre fra et rent hjem og komme hjem til et rent hjem. Så ja. Men Thomas og Maja er ved at lave toast. Og vi har også nogen, der skal bo i vores hus imens. Nogle familiemedlemmer, så det er også vigtigt for mig, der ligesom er rent, når vi ligesom tager afsted. Ikke at de bor i... Ja, når man har tre hunde, så bliver der altså rigtig hurtigt grisset, så der er dejligt rent nu. Det kan vi være stolte af. Og tak til vores søde rengøringskone. Det er sådan set hende, der har gjort det største stykke arbejde. Nå, Thomas. Ja? Hvordan går det med dit toast? Det går da meget godt. Malle, var det dig, der lavede toast? Ja. Åh. Ah. De skal lige have tid i ovnen. Ja. Det lyder godt, for jeg er så sulten. Ja, det er og det er bare så rart, der er clean alle vejen her i huset. Ja, det er det. Der er ikke nogen nuller med på gulvet, og det er bare rart, ikke? Jo. Så dejligt, dejligt rent alle vejen. Ja, det er rart. Især når andre skal bo i ens hus, imens så der ikke ligger nuller med på gulvet, og jeg ved ikke hvad. Det er så fint for vores citrontræ her. Ja. Prøv at se, der kommer nye skud her. Jamen, det er så godt. Her er der nye skud, og her er der blomster på vej. Og det er bare en lille smule støv. Jeg ved ikke, om det skal skylde af. Ja, det kan godt være. Prøv at se hernede. Ja. Og det er jo her, ved de her blomster, der kommer citroner på. Ja, det er helt vildt. Jeg tror, jeg gav ingen penge for de citrontræ. Jeg tror, vi gav 200 kroner engang i Netto sidste år. Ja. Og så kommer der faktisk løbende citroner på. Ja, men... Jeg er lidt overrasket over, hvor lang tid det faktisk tager, før de der citroner bliver gule. Og falder af, ja. Fordi jeg tror, at de der har vi haft i... Et halvt år. Midt. Et år måske. Tænker de et år om at blive gule? Ja. Måske er det, fordi klimaet ikke lige er til citroner. Jeg tror, hvis vi har 30 grader varme, ikke? Ja, så og sat træet ud i solen, ja. Ja. Så vil det jo gå meget stærkere. Ja. Men det er sødt at have sådan en citrontræ. Ja, det er så hyggeligt. Nå, Pia, glæder jeg? Ja. Kan jeg så godt forstå. Malle, tak fordi du har lavet toast. Ej, det ser godt ud, Malle. Og far, han skal der to toast, kan jeg se. Så er jeg lige inde på Sofias værelse. Og vores rengøringskone har gjort så fint rent på gulvet, Sofia. Ja. Men hvad er det, der er dernede? Det er det noget, der ikke kan gå af? Nej, jo, det kan. Jeg kan se, du står og prøver at... Det kan godt gå af. Ja. Fordi det bare... Jamen, så tager du det af. Det var sådan, at det klister med. Men hvor er det dejligt, hun har gjort så fint rent herinde, ikke? Sofia vil lige vise mig noget med at stå ved hænder. Men det har jeg allerede vist mange gange. Vi mangler bare lige at skulle op på det, eller rydde op på det skrivebord. Jeg er bare så glad for, at jeg kan gøre det, så nu kan jeg også gøre det over i sommer. I det, vi skal. Må jeg godt sige det? Det er helt lige meget. Nå. Så altså, man kan også gøre det op, men jeg har bare ikke så meget plads til at vende væk, så jeg kan gøre op med dør. Ja. Ikke sådan, da jeg skulle gøre, så var det lidt svært, fordi det var helt glat på bunden. Ja. Wow, du er god, skat. Jeg var ikke så god til at lande. Jeg synes, du er rigtig god. Altså, vi få en lille sang? Der er så mange, der synes, du synger godt, efter du sang sidst. Eller er du lidt forkølet stadigvæk? Ja. Du har det jo ikke helt godt i dag. Og jeg har også været ondt i halsen. Ja, det er helt i orden, skat. Nå, hvad så, Sofia? Nu vil jeg gerne pakke de ting, som vi skal have med i dag. Vil du pakke, hvad du har også? Vi har så kuffer noget i bilen, ikke? Ja. Men det er bare lige, hvad du skal have med. Hvis du skal have tusser med, eller... Ja. Jeg måtte bare lave noget ting. Må jeg se, skal du kun have den der lille... Må jeg lige se den? Ja. Det er en meget lille rygsæk. Det vil jeg ikke have så meget med. Nej. Jeg skal bare lige
tænke, hvad jeg vil have med. Hvad med nogle tusser og noget papir? Det jeg ved, I elsker at tegne, eller et penalhus. Du skal have din... Nu ved jeg det. Din lærer har sagt, du skal have din læsebog med. Ja, jeg tager også bare... Du skal helst læse lidt i ferien. En poppet. Altså, bare en. Ja. Jeg føler, det er for meget, synes jeg. Nå, min telefon, den skal jeg også med. Jeg har lavet min veninde med, hvis jeg spiller sådan. Ja. Er det din skoletask? Ja, det er egentlig bare mit læseskema. Det er meget godt lige at læse bare lige 10 minutter hver dag i ferien, Sofia. Min bog er blevet væk, men så er det godt, jeg har 5. Ja, så glemmer man i hvert fald ikke helt at læse. Hvad hedder den? Jeg hedder Bo på... Hvad står det her? Bo på lejr. Lejr. Den er nok på lejrskole. Og den her, den har jeg ikke læst. Malle skal snart på lejrskole. Fordi jeg havde allerede læst den anden helt færdig. Ja. Så hvad med noget... Er der noget klæde, du vil have med? Eller jeg må gøre med klæde. Hvad med tusser og papir? Nej, men jeg har... Noget hæklenøjet? Jeg har sådan... Ej, en lille frø. Ja, prøv at vise de små ting, du lavede i går. Du lavede en lille frø i går. Ja, altså det er den der, men den kan ikke hoppe. Hvor er den henne? Der. Nå ja, du lavede den her lille frø i går. Ja. Og du har også hængt din lille dulle op deroppe. Altså, jeg tror ikke, du har set det, men der er også en papegøje der. Ej, hvor er den flot, den papegøje. Det kan jeg da godt se. Du er så kreativ, Sofia. Jeg vil gerne læse, du kan have noget, så det er sjovt. Jeg skal det væk. Den er fuld ben i hovedet. Jeg har set en inde på YouTube, ikke også? Hun skal stå på hænder, og så hun lægger ikke mærke til, at hendes hund er lige om bag, så den ryger. Så hun sparker til hunden, så den bare flår op i luften. Ja, det kan da hurtigt ske, hvis man ikke lige tænker sig om. Så kan der jo godt stå nogen bagved. Jeg kunne ikke lide. Du har altså undertrøj på, hvis blusen ryger ned, Sofia. Ja, det ved jeg. Så, men jeg synes, du er rigtig god til det. Og du øver dig også meget, altså, vil jeg sige. Vi blev jo også testet i går, altså med sprøjten. Ikke testet. Du blev vaccineret i går mod corona. Vaccineret? Ja. Det gjorde du. Og hvordan har du haft det efter din vaccination? Jeg har fået det lidt skidt. Og så heller ikke helt skidt. Er du øm i armen? Nej. Nej, hvordan bare... skidt har du det? Jeg havde bare lidt dårligt. Nå. Jeg vil gerne vise nogle sten. Jeg ja. Så har vi heller ikke set de nyeste sten. Jeg har også lige vist de andre sten, som jeg har set. Ja, men du fik nogle nye i går eller forårs. Ej, den er også flot, Sofia. Så en her. Og... Den er også flot. Jeg tager det nye til sidst. Den er også flot. Nå, det er det gamle, du viser nu? Ja. Okay. Den her, det er ikke en rigtig krystal. Det er en, der er fake. Okay. Jeg synes bare, den var pæn. Det er den også. Og hvis noget larmer i baggrunden, er det vores søde rengøringskone, der larmer lidt med støvsugeren i den anden ende af huset. Så den her med krystallerne i. Må se. Oh. Og så skinner den også. Undtå. Den er så virkelig flot, Sofia. Jeg kan godt forstå, at du samler med sten. Ej, du skal også have din lygte med her. Nå ja, hvis der er rav på stranden. Sofia, vil du lige tage den? Hvis der er rav på stranden. Du fik en af mor og morfar sådan en lygte, der kan lyde. Den kan sådan se, om det er et rav, man finder. Ja. Okay, nu kommer de nye sten. Nu kommer de nye sten. Ja. Den her lille en, jeg ved ikke, hvad den hedder, men den er sådan lidt gennemsigtig, så den er så grøn. Oh. Og det er kun 2 sten. Og så kommer der en til, og den er virkelig flot. Okay. Udenpå, der ligner det bare en hæne med sten, men så indeni. Wow, den er flot, Sofia. Der kan man bedre se krystallerne. Hvordan kan den være så flot indeni? Det ved jeg ikke. Det er sådan lidt lilla og alt muligt. Mm. Virkelig nogle flotte sten. Og så den der runde kugle, jeg ved ikke, hvor den er blevet af. Men I havde jo set den så. Nå, den der lidt trækugle. Ja. Ja. Så der skinner. Åh ja, den er nok faldet ned. Du stillede den over i skrivebordet. Nå ja, okay. Skal du også have den med? Nej. Nej. Men læsebogen og dykkerbriller skulle du have med? Ja. Og, eller jo, vel, hvad jeg jo gerne vil stemme, så kan jeg blive med dem. Jeg synes bare også stadig, at vi skal tage det penalhus med og noget papir. Altså, jeg lærte i går at slå på hænder.
altså uden en madras eller oppe i min seng. Fordi over i skolen, oh, der... Du skal lige putte med tasken, jeg klemmer ved den bare. Den er der. Må jeg nu tale? Ja. Over i skolen, jeg venter mig, fordi der var en gang, hvor det, at de spurgte, at jeg lærer at slå på hænder. Fordi det kunne jeg ikke, så i stand, der gjorde sådan her. Ja, det gjorde jeg også. Det, man skal lige... Så spurgte mine venner mig hele tiden, om, det, om jeg ville have... Altså, om de skulle lære mig som hænder, så jeg sagde nej. Men så på et tidspunkt, fordi jeg synes hele tiden, der var så mange, der gjorde det, at jeg blev sådan lidt jaloux, kan man sige. Okay. Så derfor sagde jeg til, at de skulle lære mig det. Ja. Så de startede med at tage mit ben op, så jeg ramte væggen. Ja. Og så prøvede jeg selv, og så ramte jeg væggen, og så fik jeg så et stort chok, at jeg faldt ned. Nå. Og så blev man egentlig bare ved, men der var der også en madras. Og så lige så kunne jeg. Og så derhjemme, da jeg skulle øve, så gjorde det selvfølgelig bare i min seng. Ja. Og nu... Altså i går, der lærte jeg jo at gøre det uden en madras. Ja. Så at der, jeg synes, jeg vrøvler hele tiden. Du er nok altså, træt. Ja. Der er ikke så meget, det er ikke så farligt i forhold til at gøre det på en madras. Nej. Jeg synes, det er forstået det samme. Okay, så du har det fint med at stå på hænder. Ja. Men jeg synes også, det er meget sjovere at stå på hænder på gulvet, fordi min far, han har alligevel sagt, at jeg ikke må stå på hænder her, fordi mit lys hænger ned. Åh, ja. Nå, Sofia, det er også flot kørevejr. Vi er snart klar til at skulle afsted. Ja. Okay? Jeg prøver at lære mig at stå hænder. Altså, nå, klar med ikke endnu? Nej. Skal du have din ukulele med? Ej, den er lidt for stor. Okay. Åh, du var tæt på, Sofia. Jeg kan ikke lige komme op. Det kræver også, at man har lidt fart på, faktisk. Ja, det er fordi, det er ikke altid, man kan komme op, jo. Nej. Wow, hvor er du sej. Altså, man skal helst, for eksempel, hvis man har bare tær, det havde jeg i går, så skal man helst prøve ikke at gå hurtigt ned. Ja. Fordi så gør det ondt. Så jeg går langsomt ned. Og det kan stadig gøre ondt, hvis man har strømper på. Men det gør ikke ondt, hvis man har sko på. Nej. Må jeg lige spørge om noget? Hvem er det nu, du har på din trøje? Det er Squid Game. Ah, sejt. Der er nogen, der siger, at det hedder Squid Guard, de her. Det Nå. Tror jeg altså ikke helt på. Jeg ved ikke helt. Nej. Nå, Sofia. Men skal vi se, hvor meget du har fået pakket i tasken ind til nu? Mm-hmm. Læsebogen, så vi lige glemmer at læse. Sten. Og så skulle du have dykkerbriller. Og telefon. Og dykkerbriller. Mm. Og Nå, der er to sten, jeg har glemt at vise. Nå. Kan du ikke huske de her? Åh, dem har du også lige købt. Og den her, den er ikke lige. Jeg købte den. Den her, der synes jeg ikke er så pæn, fordi der er ikke så meget forskel. Men man kan godt se, at de glemte at lade tage. Jeg synes, det er flotte, Sofia. Men Sofia, ja. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at se det penalhus. Nej. Og så tage det penalhus med. Det er altid hyggeligt at kunne tegne, når man er på ferie. Hå? Det synes jeg. Det var mit ben, der røg ned. Må vi prøve at se dit penalhus bagefter? Ja, altså jeg har mange penalhus, så jeg tænker bare, at jeg tager et eller andet med, som jeg ikke bruger. Ja. Eller det, du bor i skolen måske. Så er der i hvert fald noget i det. Næh. Oh. Vi prøver at se dit penalhus, Sofia. Hej, Malle. Vil du stå på hænder? Må vi se, om du kan stå på hænder? Vil du prøve? Det kan jeg ikke. Vil du, Sofia, tage penalhus med? Og sten med? Og dykkerbriller med? Hvad skal du pakke, Malle? Jeg pakker egentlig bare mine tutter. Ja? Ikke noget. Nej, mor, vi havde glemt at løbe større. Hun havde tænkt, at vi så skulle gøre det, men hun bare sådan kom ind. Ja, det er rart at have tusser med at kunne tegne, Sofia. Ja, og de her tusser, det er min yndlingstusser. Ja, det ved jeg. Det er også Malles yndlingstusser. Hvorfor er det, at de er så gode, de tusser? Fordi hvis nu den lille side ikke virker, så er der en stor side, som man bare kan bruge. Ja. Og så er der også så mange af dem. Der er også god plads i det penalhus. Ja. Ja, har det noget papir, du kan tage med, eller en malebog, eller nej. Malerbog hedder det. Her er der en blok papir. Den men, kan jeg jo tage min taske, hvis det er. Ah, den er fyldt op, ja. Den kan vi ikke. Nå, Sofia, jeg tror, vi slutter den her video af. Kan du sige tak, fordi I så med? Hej, hej. Og husk at kigge ind i kameraet. Vent, må jeg lige stå hernede sidste gang? Ja. Jeg kunne ikke tage alle tusser med. Nej, nu er det også helt fyldt. Det er en sødt banal, synes jeg. Ja. Så kan det måske lige være din lille rygsæk. Ja, det er godt. Godt.
Jeg er bare blevet rigtig glad for at jeg skal lige herover, inden du stopper hænder. Inden du stopper? Ja. Jeg er bare blevet rigtig glad for at stoppe hænder, fordi nu hvor man har lært det, så er det jo nok lidt spild ikke at bruge det. Ja, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig, Sofia. Altså, da jeg skulle spørge, da jeg spurgte mig, om hun ville prøve at lære det, så sagde hun, jamen, jeg skal ikke bruge det til noget. Jamen, det er stadig sjovt. Ja. Nå, nu skal jeg se, Sofia, hvad sidste gang stopper hænder. Wow, okay, du får lige en chance til. Det er ikke altid, man kommer op, som jeg lige har sagt det. Og så skal vi også snart ud i bilen og køre afsted, ikke også? Så laver vi en video til jer. Wow, du er god, Sofia. Det ved jeg. Vi laver en video til jer, når vi er kommet frem på feriestedet. Ja. Så husk at læse på bloggen, hvis I gerne vil vide helt nøjagtigt, hvor vi skal hen. Bare gå på Google og skrive Sanna Mille Family Blog. Tak fordi I så med på den her video. Håber også, I nyder den her lørdag. Og god vinterferie til jer, der lige har fået vinterferie. Og have en rigtig dejlig dag. Husk at abonnere og give videoen et like.